I Charges Set skal vi igen en tur på handelbanen. Denne gang skal vi breache et par døre, og så selvfølgelig igen skyde en hel masse slemme, slemme skiver. Se med her, hvordan. I Charges Set, der skifter vi lige pistolen ud med en P90'er, så slipper vi for fuldstændig at genlade, og den er sgu meget skæg at anvende. Fire mand herinde, det går rigtig her langsomt, så det kan vi alle sammen nå. Så kommer der lige nogle skiver med noget hund, og igen kommer der lige en mand heroppe i toppen, vi skal huske. Så skal der breaches igen herhenne. Vi behøver ikke at genlade, der er rigelig ammunition i sådan en P90'er. Husk at skyde skiven helt over til venstre, lige nøjagtigt ham der. Han kan godt lige smutte et par gange her de første gange, man prøver. Jeg skifter til MP5'eren igen, tager en mand med kniven og misser en skive og må skyde igen. Og, jamen, så kører vi lige egentlig turen en gang til. Og så oppe, oppe og nede igen, og så de to sidste at løbe i mål. Ja, under 32 klarer vi den. 31-4. Ikke voldsomt imponerende, og ikke det mest præcise, der er set. Trods alt en new personal best. Jeg er overbevist om, at det kan du gøre meget bedre. Rigtig god fornøjelse.